Når de danske medicinstuderende er flyvefærdige som læger og klar til at forlade universitetet, har de uddannet sig direkte ind i et stort dilemma. Vil de bryde den danske lovgivning eller deres eget lægeløfte? Hvis en udokumenteret indvandrer ønsker ikke akut lægehjælp, kan lægerne nemlig ikke overholde begge regler. De danske læger står altså et dilemma, hvis en udokumenteret indvandrer beder om lægehjælp for en kronisk lidelse. Vil man bryde udlændingeloven eller lægeløftet? Vi har sat os for at undersøge, hvordan medicinstuderende på Aarhus Universitetet forholder sig til dette dilemma. Det vil vi gøre ved hjælp af dette spørgeskema. Vi spurgte de studerende, om de som færdiguddannede læger vil behandle en udokumenteret indvandrer for en ikke-akut lidelse, selvom det strider imod loven. Det vil 71% gøre. En studerende skriver, menneskeliv og helbred burde ikke have grænser eller politiske begrænsninger. Det handler om menneskerettigheder. Kun 23% vil afvise at behandle, mens 6% er i tvivl. Formanden for Lægeetisk Udvalg, Poul Jassak, mener, at det eneste rigtige er at ændre den danske udlændingelov. I et land som Danmark, som er baseret på en demokratisk tradition, står vi med en situation, hvor nogle mennesker ikke bliver behandlet fornuftigt og ordentligt, fordi vi har nogle politikere, som i virkeligheden gør noget, vi ikke er interesseret i. Integrationsminister Birthe Rønn Hornbech har ikke ønsket at udtale sig om den konkrete sag. Men hos SF's integrationsordfører Meta Fuglsang er holdningen klar. Reglerne skal ændres, så lægerne ikke længere står i det svære dilemma.